Weekenden, det er jo der, hvor den bliver fyret af. Kan I mærke allerede, at det her kommer til at gå rigtig godt? Jeg er altså stadig hit. Altså, sådan har jeg det i hvert fald selv. Hvordan undgår man at komme i de blade? Lad være med at gå i byen. Lad være med at løbe efter kvinder. Du har ikke en B-plan. Nej, ualmindeligt godt selskab hver lørdag og søndag. Se Weekend Weekend her på TV2.